Jeg tænker, at vi skal have mig til en frisør. Nå, jeg er til en frisør, ja, for helvede. Jeg ligner lort, jo. Jeg er jo skaldet. Hvor fanden er der en frisør henne? Lige frem. Skal jeg køre dig, hva'? Ej, du skal fandme ikke køre min bil. Kører I op ved Midtbyen, eller hvad? Nej, vi er henne ved stripklubben. Hvad hedder det? Når jeg tager op, og hvad hedder det? Laver det der MIF noget, ikke? Mhm. Sikkerhedsvagt, men han vil snakke med dig, og så bagefter vil han snakke med din chef, eller hans chef, om jeg kan komme ind. Hvornede? Nå, ja, ja. I deres firma. Hvor er du henne? Er det den der frisør til at på stripklub? Ja. Nå, okay, så ved jeg, hvor I er. Skal jeg lige komme ind og røve, jo? Husk nu røve. Jeg elsker dig også, Steff. Steff, prøv lige at se min store kniv. Prøv lige at gå ind til spejlet, så kan I se det. Fuck, hvem er det, der er skudt? Åh, ja. Du skulle da ren rainbow. Den har kostet mig 139.000. Steffen, hænderne op. Det kan jeg ikke, når jeg vil forsøge, så klipper hun mine ører af. Er det der en pistol, eller er du bare glad for at se mig? Hvordan, er der ikke sådan en quick commands der at tage hænderne op og sådan nogle ting? Jo, ikke. Er der ikke også en tatovør her? Jo, men det er permanente tatoveringer, dem kan du ikke få af igen. Jeg er fan. Steffen, prøver du at ligne det choker, eller hvad sker der? You do not have enough money, og så har jeg haircutten alligevel. Ja, det bliver bare ikke gemt om et stykke tid. Igen. Prøv at se, Malte. Den bil til højre, det er sådan en, jeg gerne vil have. Sådan en rigtig grim Renault. Belenco, eller hvad der er? Nå, ja, det er ikke Renault. Jeg kan muligt lige tjene 10-15.000 bare. For at tænke sig... Hola, como estas? Como estas? Como estas? Hvis næste gang, så jeg tager du intet hoved mere. Jeg sagde også på 4 hoveder siden. 4 hoveder? Var det der en trussel in the real? Man kan ikke få sådan en Hitman-tattoo, vel? Åh, ja, det kunne være fedt. Ja, ikke? Jo. Steffen, du skal lige komme til stripklubben derinde og lige skal snakke med dig akut. Jamen, vi er lige ved at få tuser. Hvad laver? Hvorfor har du have ripling på? Det har jeg det heller ikke. Har du det? Det har jeg ikke. Hvad har du det? Hvorfor tror du det? Det har jeg nu. Hvor er Kasper? Jeg tror, han er i Føtex. Men Steffen, skal jeg sige til ham, der er Tommy, at du er oppe på vej? Ja, han er nede nu. Han er hernede nu. Steffen, skal jeg køre din bil ordentligt, eller hvad? Hold din kæft. Ja, det må du gerne. Bare husk at låse. Nå, da, du kan sgu da ikke låse den. Så vil jeg sige til mig. Steffen, kommer du lige herover, så kan vi lige gå ind på kontoret. Hvem siger du, vi skal snakke med? Det er vores vagter. Goddag, goddag. Det der er. Goddag. Og de er den berømte Steffen, jeg har hørt så meget om. Ja, det er jeg, men Steffen, det er nu ikke sådan, når vi bruger så meget. Det er mere Lionel. Lionel, og det må de undskylde. Det er helt okay. Lionel. Jeg har hørt, de har meget ballade hernede, og derfor så kommer jeg på vegne af Lien og min boss. Ja. Og for at høre om de kunne tænke sig, at vi også holdt øje med det her sted, og ikke kun bilforhandleren. Jamen selvfølgelig, det er vi da interesseret i. Det er jeg da glad for at høre, fordi at jeg har været nede og hjælpe Sofie tidligere i dag med nogen, der ikke kunne føre sig ordentligt. Ja, det er jeg glad for, at du gør det. Det er jo værd at have alle sammen, jo. Ja, det er jo nemlig det. Så jo, det må du sgu gerne. Jamen det er bare, om de vil sætte det videre til deres personale, så de ved, at hvis jeg siger noget, så er det altså ikke for at frede mortærerne eller smide deres kunder ud eller noget, men de ikke lige pludselig begynder at... Nej, det er for at holde orden. Muligt. Det er forstået. Jamen, så er der ikke så meget at snakke om mere. Nej, tusind tak. Og betalingen... skal de ikke tænke på. Nå, vi er, okay. De bliver betalt. Okay. Det der vagter skal tage bartender, du har, som har en taser, dem skal du bede om at lægge taseren ind i det våbenskab, fordi de skal afleveres til en bande om det. Okay, ja, men det siger jeg til dem. Det kan du også lige sige til dem. Det er det, men selvfølgelig vi tager gerne imod, hvis det er, de har synes, vi gør et godt stykke arbejde, og de giver os nogle penge. Det tager vi selvfølgelig imod, men ellers det hele er på vores regning. Vi vil gerne have, at der er sikret. Jamen det er venligt af jer, men ja, det skal jeg nok sige, at tips, det er velkommen. Nå, Steffen, i PF, så skal du lige blive her, for så skal jeg lige ind og ned til dig. Det er jo. Jeg vil gå ud og holde øje, så. Tak. Perfekt. Tak for hjælpen, Tom. Hende er jeg snakket om der med i går, og du skal snakke med først. Ja, ved du, hvor hun er henne? Har du hendes nummer? Ja, hun er lige på vej. Okay. Hun er lige på vej til by. Kan I ikke lige aflevere jeres ting, eller aflevere jeres taser inde i... Det har jeg gjort. GG, god dreng. Er det her der fest? Nej, vi står lige snakke om private sager her. Mark, jeg skal lige bede dig om, at det kan tage sig ind i våbenskabet. Det er en ordre. Hallo, du? Jeg har ikke nogen taser på mig. Jo, det har jeg måske. Ikke dig. Hvorfor? Fordi at han ikke må gå taser, det vi har vagter til det. Hvem er det, der taler så surt til mig? Jeg sagde ikke. Det er ingen af os, der snakker til dig. Det er jeg har lagt ned. Det er sådan, det er, vi lige har orden med bandemedlemmerne der. Ja, jeg ved ikke, hvad der har noget med noget at gøre. Steffen, bare lige ham der var nu. Han er bortvist til på onsdag, for han har lavet lidt problemer. Og det var mig, der stod der. Fuck mig. Fuck mig. Jeg lige slog mig selv ned. Vil de tænke dem at have en vagt herude, og så en vagt indenfor, eller vil de have os begge to derinde? Det er fint nok, hvis jeg er indenfor der. Altså, der behøver jeg ikke være nogen herude. Det er helt i orden. Jamen, jeg tænker, at det ender også med at blive koldt herude. Åh, ja, men vi er vant til det efterhånden.
Ja, okay. Ej, nej, ellers så bestemmer I det selv. Det, det er ordentligt. Det vurderer I. Jamen, skal vi have tjekket ID på folk, eller... Ikke sådan til hverdag, men jeg tænker, når der er events, så må I gerne. Okay, men det er helt i orden. Det er ret at vide. Ja. Men det var alt. Malte? Vil du komme ud, og så viser jeg dig ting og så her? Ja, jeg har lige købt våbenlicens. Nå, det er du ved at få? Jeg har lige købt det i hvert fald. Alright, mate. Vi skal have lavet et eller andet system, fordi det nemmeste, hvis det er, i stedet for at der står tre op og samler meth på samme tid, så er det smartere, hvis der står en og samler meth, og så eventuelt en anden, som laver det om. Jeppe, kan du ikke lige sætte den, når man ligger på? Så tager vi lige roligt derhen, da. Sæt tilbage. Ja, det tænker jeg nok. Hvis jeg hvidvasker penge, jeg havde 76, og der fik jeg 56 lige nu. Jamen det er fordi, hvis det er, de tager det for dig. Ja, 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 det ved jeg godt, men hvis det er, jeg gør det nede på stripklubben, så har jeg ikke lagt mærke til, om de tager noget. Men det tager jo 24 timer. Så bestod jeg fandme. Tillykke. Tak. Hey Steffen, har du egentlig lavet en fodboldvideo på din kanal? En fodboldkanal, hvor jeg spiller? Nej, en fodboldvideo. Jamen altså, hvor jeg spiller? Ja, jeg spiller fodbold, og jeg laver en challenge. Nej, det kan jeg ikke holde til. Jeg kan heller ikke sparke til en bold. Altså det, jeg kan gøre, det er, at jeg kan sparke en bold op i ansigtet på mig selv. Så får du også mange views, jo. Så får du mange slags. Nå, ja, men... Steffen, han bor i sin seng. Jeg bor i... hvad? Fanden er det så? Jeg bor lige ved siden af SpongeBob, du ved, under the sea. Blækvart? Ja, ja. Blækvart? Nej, jeg bor på den anden side. Okay. Den dyre side? Ja, ja. Jeg bor faktisk sammen med Patrick under stenen. Er du okay, Steff? Du er bare lige ved at en lille smule gal, fordi du presser over i vores vejbane, jo. 59.500 tjener på slikket. Her da. Hold da op, det ser godt ud. Ja, ja. Hun kan finde ud af det. Ej, det er ikke nogen bevægelser. Hvor siger du, hun har været hen før i tiden? Hun har været på en anden stripklub i en anden by. Okay, jeg synes, jeg har set hende før. Har hun det synes jeg. Er det en stripklub i Vejle? Det tror jeg, det har været. Det ser i hvert fald godt ud. Det er meget godt, det der. Ja, det ser sgu okay ud. Men det ser i hvert fald rigtig godt ud. Hun kan sagtens bruges. Steffen, skal du lige have en tur i min racerbil? Hvad er det for en? Du er lige blevet stoppet af politiet, mand. Det er den der røde en. Ja. Den vil jeg gerne have. Det koster 23.000. 23.000 ændrede de prisen fra i går, den koster 45 i går. Er du virkelig til sådan noget jamaicansk musik? Ja. Du ved, det går lige det rigtige sted hen. Jeg tænkte nu, når vi var alene i bilen, så kunne vi jo lige snakke lidt. Ja, men prøv lige at vente, jeg kommer lige tilbage. Jeg skal lige over og hæve nogle penge. Helvede. Hvad så? Jeg hører, at du laver lidt ballade her rundt omkring. Ja, det gør jeg. Det gør jeg i den grad. Jeg tænkte, at jeg vil være en god del til det repertoire der. Ja, hvad kan du tilbyde? Mellem os to, så har jeg måske omkring 500 mand på min kill list efterhånden inde på fra herrens side af. Og der er ikke nogen, der ved, hvor mange jeg har efter. Wow, det må jeg sige. Jeg tænker, at med min 10 års erfaring i marinen og min 3 år i spillet, så kunne jeg være den perfekte mand til at klare the dirty work. Det lyder perfekt. Altså, har du noget problem med gangsterne eller hvad? Det kan godt være, at de bliver sure over, at du tager deres arbejde. Jamen, før personen ligger ned og rammer gulvet, så aner de ikke, hvem der har ramt dem. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Så det er noget, vi skal holde stille. Jeg er specialist i langdistance drab. Ej, fuck. Ja, ej. Nej, politiet. Fuck! Jeg beder om at stå i bilen. Ja, selvfølgelig. Goddag. Hvad er det for en fart, du har der på ude på motorvejen? Jamen, du ved godt, jeg var kommet til at dreje lidt for meget på speederen der. Vi havde lidt sådan en god snak om fodbold. Det er noget med, at det kører rimelig godt for Vejle, men det kommer vi til at snakke alt for meget om. Ja, så... Ja, okay, men det retfærdiggør jo ikke at køre 180, eller rettere sagt, lige præcis 186 ude på motorvejen. Nej. Nej, hvad har vi kørt? Jeg har kørt, der er ikke 186, gjorde jeg. Ja, altså, du vil da gerne komme ind i bilen og se det, hvis det er, du vil vise os. Jamen, det er det gerne. Ved siden af. 186 alligevel. Ja, hvis du lige kigger der på skærmen der, så kan du se, at du kommer sus. Du kan faktisk se der video der på, du suser altså forbi med 186. Du kan også se, at der står farten 186, kører du. Ej, mand. Det er simpelthen... Den er ikke god. Nej, det er næsten pinligt. Det må jeg sige. Ja. Ej. Hvis vi lige kommer ud igen. Ja, det er det, man får ud af at snakke om Vejle Boldklub. Ja, er der mulighed for, at I lige kan få kølehjelm op? Er det ikke det her? Ja, sådan noget, der får motorklap, så vi lige kan se, om der er...
Ja, satan. Kan du lige stå ud dig selv. Okay, det. Ja. Har du lavet noget ved den her, som gør, at den kører lidt hurtigere end standarden? Nej, det har jeg ikke, fordi det har jeg ikke penge til. Jeg troede, jeg kunne få det billigere, men det kunne jeg så ikke. Jamen, det ser også fint ud. Det ser faktisk fint ud. Er der nogen anden årsager, du sagde om Vejle Boldklub, der gjorde, at du har brug for at køre så hurtigt? Nej, overhovedet ikke. Altså, vi var lige kommet på motorvejen, og så begynder vi at snakke om det her. Og så tænker jeg, at den kunne lige få noget ekstra gas. Men det var så åbenbart for meget. Ja, og du var førende af bilen? Ja, det var mig. Ja, har du noget kørekort, jeg må sige? Ja, det har jeg i hvert fald. Undskyld, men træner du ikke op i Fitness World? Det ser sådan ud, han gør det. Ja, gør det ikke det? Jeg vil lade dig helt smirret da. Jeg er da helt sikker på, at jeg har set dig deroppe. Jeg tror ikke. Nej, det gør jeg ikke. Men det ser fint ud med dit kørekort. Hvorfor så bygget på sådan nogle muskler der? Det går ikke lige nu. Du kan ikke lige smirre dig helt lidt på mig. Nå, det var da slet ikke meningen, det beklager jeg. Nu når du, det er bare helt normalt sådan en rutinecheck, så vil jeg også gerne lige tjekke dig for, om du har noget på dig, fordi det kan jo godt være lidt mistænkeligt, at man har den fart på, det kan være, at man skulle et eller andet hurtigt, fordi man skal have en aftale med en eller anden. Nå ja, ja. Så har du noget mod, at jeg gemmer sig af dig? Du kigger bare alt det, du vil. Jo mere du rører, jo bedre. Ja, okay. Det er jeg en fan af. Er du bærer pistol? Er det noget, du har licens til? Ja, det har jeg. Kan jeg også se det? Det må du i hvert fald. Ja, fordi jeg ejer stripklubben, så det er jo godt lige at have lidt ting på sig, bare lige for at man lige kan vise det til, hvis man bliver truet. Jeg har aldrig brugt det endnu. Nej, ja, men det er også vigtigt, at sikkerhed frem for alt, du ved, og du er jo også vel tilladelse til det. Ja. Hvad sagde den? Men det ser også fint ud. Hvad sagde han, mand? Det kører da mærkeligt. Nå, ja, du kører bare videre, kvinde. Nå, men jeg er så nødt til at... Jeg er nødt til lige at se på, hvad det bliver i bøde, for det giver i hvert fald en bøde, det kan jeg godt forsikre dig for. Ja, det har jeg også regnet med. Og jeg har sgu fået lidt tung fod der i dag, det beklager. Ja, det gør ingenting. Jeg er sikker på, at jeg har set dig med fitnessmål, den der. Hey, hvad er det, du gør med politiagenten? Hvad har du gang i? Nu kører du bare videre, jeg vil ikke se det der engang til. Kør videre! Med feminist. Nå. Ej. Vinder. Bag ja. Du, jeg er faktisk nødt til ked af at kunne meddele det, men du har overtrådt den fartgrænse, og det giver faktisk fængselsstraf, så klokken, den er 20.05, og du er anholdt sigtet for at overtræde fartgrænsen på motorvejen. Du har ret til at udtale af, hvad du siger, kan og vil blive brugt imod en eventuel retssag. Du har ret til en advokat, hvis du ikke har en advokat, hvis staten ikke stiller til rådighed. Har du har du forstået dine rettigheder her? Ja, det har jeg, men jeg må sige, at jeg er lidt chokeret over det. Ja, men det går til, at vores, de procenter, der er overskrevet med, det er overskrevet over de 160, man faktisk må komme op på. Så hvis du kommer over 160, så giver det fængselsstraf. Okay. Så nu er jeg nødt til at tage dig med på stationen. Din ven, så må han køre den her bil tilbage. Ja, men det er sådan. Der er jo ikke noget at gøre ved det. Ja. Må jeg lige lukke hjelmen her? Ja, selvfølgelig. Okay. Hvornår kan jeg så komme og hente ham igen? Han kan egentlig selv... nu ser vi lige på, når jeg kommer tilbage, men... hvis du faktisk gerne følge med bagefter, du kan bare køre bagefter, så kan du komme med på stationen, og så kan jeg lige sige til dig bagefter, når jeg har fået snakket med ham.